Velkommen til TV Kronjylland, hvor vi har fået besøg af en gammel legende, nemlig Martin S. Jensen. Velkommen til, Martin. Tak skal du have. Martin, du, du har jo prøvet rigtig mange ting i din karriere som målmand. Der var du både omkring Odense og omkring Esbjerg. Hvordan var din karriere den egentlig startede op igennem, altså, hvis vi snakker om din professionelle tilværelse? Jamen, øh, den starter i OB i 96, og så efter et par år, så får jeg muligheden for at komme til Randers. Og et par år der, så til Esbjerg, så tilbage til Odense igen efter nogle år. Og så faktisk til Randers endnu en gang. Og så OB. Og så slutter jeg som spillende assistenttræner i Skive, første division. Mm -hmm. Altså din periode i Randers, det er jo også det der med igen, at øh, der var du jo en etableret målmand, kan man sige, på, på højt niveau. Der er du jo også med til noget sjovt, fordi du er med til opbygningen af en klub, ikke? Fordi på det en tidspunkt, der, der, der var mange mangler i Randers FC, hvor man ligesom skulle træde sine barneskridt. Hvordan husker du klubben fra første gang, du var her? Jamen altså, i forhold til at vi, vi, bygde, vi er i gang med at bygge Randers FC op, så husker jeg det som øh, en kæmpe, enorm trup. Jeg tror, vi er over 30 spillere i truppen, da jeg lander. Øh, og hvad hedder det? Der skal jo sorteres lidt på et eller andet plan, fordi man, man er selvfølgelig er gået fra at være sådan forholdsvis amatør, til at, eller ikke amatør, men halvtidsfodbold måske, deltid. Til så lige pludselig skal have et fuldtids op. og der er nogle spillere, der skal gøre op med, om de er villige til at smide deres civile job til side for nogle år, for kun at være fodboldspiller. Det husker jeg i hvert fald, som er noget af et stykke arbejde for direktøren at få styr på sammen med træner og resten af staten. Men det, men det er alligevel også sjovt, ikke fordi at man, den erfaring, man har, på daværende tidspunkt, der har du jo mulighed for ligesom at, at være med til at gå ind og præge, ikke? Absolut. Altså jeg kommer jo som, jeg tænker, ja, 28, cirka 28 år eller sådan noget i den stil på det tidspunkt. Og hvad hedder det? Jeg har selvfølgelig spillet noget øh, Superliga og Første Division på det tidspunkt, men øh, jeg kommer jo til, til et forholdsvis nyt setup, og der er mange øh, spillere, der har været i Randers i en del år, som, som ligesom, ryger lidt ud til side, fordi der kommer nogen ind, øh, som er villige til at, at, måske gå lidt mere helhjertet efter det, på grund af fuldtidsfodbold og ikke sat endnu på sin civile karriere. Så det, var, det var stort, og det var sjovt at være med til, og jeg havde, havde sgu nogle fine år øh, under opbygninger, hvor man så ligesom bliver hvad skal man sige, et kontinuerligt uh, Superliga-hold. nu sidder man og smiler, fordi uh, jeg kan jo ikke lade være med at tænke på The Crazy Gang. Altså, hvor, hvorfor blev I kaldt det? Ja, jeg tror bare, altså, vi havde jo bare nogle typer, som, som et eller andet sted var, var villige til at gå rigtig, rigtig langt for hinanden. Øh, hvad hedder det? Vi var sgu nok ikke øh, nogen gudsbenåede fodboldspillere alle sammen, men, men vi havde fandme et fighterhjerte, og mange af os var måske kasseret i andre, eller i andre klubber, og havde ligesom øh, noget, vi skulle ud bevise. Øh, og bevise. så må vi sige, at vi stod virkelig, virkelig godt sammen, både på banen, men skulle også i omkringens der, der var, der var sgu god lige. Lad os holde den med det. <laughs> ja, lad os holde den med det. <laughs> savner du det nogle gange stadigvæk, Martin, det der? Ja, yeah, jeg savner jo den der lier der, der er i, i, i Jeg har selvfølgelig lidt af det inde på kroppen nu stadigvæk, fordi jeg er i Hobro som målmandstræner, hvor man også har den der lidt pingpong med spillerne og sådan noget, men det er selvfølgelig på en anden måde nu, hvor man, man også er nødt til at have en lille form for afstand og lidt mere disciplin måske, end, end jeg havde som, mm -hmm. som spiller selv. Ingen, du har ingen disciplin, som spiller selv. <laughs> ah, men altså, jeg tror måske at jeg altid, har været den der lidt ydmyge fyr, søde og rar gut der, men, men også uh, lidt småskør. Uh, mm. Og kunne måske også godt tabe kasketten en gang imellem til træning og i omkendelsesrummet, så ja. Disciplin, det, det, er måske sådan at være lidt grov og så sige, at jeg ikke havde, fordi det føler jeg faktisk, at jeg havde på nogle områder. Men jeg, jeg tænker, at jeg var en del af det, det crazy gang. Men prøv, hvordan, hvordan lander man i en civil tilværelse, efter man har været fodboldspiller? Fordi man, man snakker lidt om, man arbejder jo ikke så meget som almindelige mennesker gør, men det er jo også klart, at man arbejder med, med det fysiske, så det skal selvfølgelig også være afslappning. Det er jo også det, en klub betaler for, mm. at man restituerer ikke. Men, men hvordan lander man i en civil tilværelse efter? Jamen altså, det, det, det ser vi jo faktisk stadigvæk i den dag i dag, at, at det kan være svært. Og jeg må også sige, at jeg, jeg har da også været. Lidt omkring, men, men altså jeg jeg valgt i ja, nok de sidste seks år af min fodboldkarriere så at have hvad hedder det fire timers arbejde om ugen ved siden af og det ved jeg godt det lyder ikke af noget, men det var trods alt en en hvad hedder det, et valg jeg tog fordi jeg sagde at jeg har behov for at være andet end fodboldspiller. Jeg har behov for at have en eller anden form for netværk når jeg er færdig med at spille fodbold og jeg må sige, at inden for det øh, at arbejde med mennesker, unge mennesker, det kunne være nogen, der havde det svært, det kunne være nogen, der gerne ville spille fodbold og, og sådan noget. Og det tror jeg, det gjorde det lidt lettere for mig efterfølgende. Men, men der er ingen tvivl om, at altså, jeg har, jo, jeg har jo været lidt omkring, jeg har været forsikringssælger, jeg har været øh, idrætslærer, jeg har været øh, øh, pædagogmedhjælper på et opholdssted, øh, og nu, nu er jeg landet som bostøtte øh, med psykisk syge øh, mennesker ved siden af min fodbold i Hobro. Så, så, man kan sige, jeg tror, jeg har ramt landet på rette hylde nu med en blanding øh, af fodbold og arbejde med mennesker og ud over fodboldspillere. Men der er heller ingen tvivl om, at øh, det største i din karriere, det er selvfølgelig den her pokalfinale, som man vinder over Esbjerg. Hvordan husker du den finale da? Jamen som en, en vanvittig oplevelse, der, der virkelig ligger, altså den, den ligger tæt på nethinden, hvis man skal sige det på den måde. Øh, Jamen altså, vi er, jo, vi er jo underdogs, fordi vi er 1. divisionshold, øh, og Esbjerg er et superliga-hold. Jeg husker det som øh, en crazy dag, Altså masser af folk, der møder ind på Randers Stadion og kører, jeg ved ikke, er det 30 eller 40 busser, jeg kan ikke engang huske det. Altså, og har lejet Østerbro øh, Stadion, og der er gang i den. Og vi selv har jo overnattet i, i København, så vidt jeg husker faktisk. Øh, ja, så spiller vi jo kampen og går i forlænget, og, jamen, det er jo en kamp, hvor vi er godt med. Og heldigvis så sker forløsningen i, i overtiden. Øh, sindssyg, sindssyg oplevelse. Det sjove ved når sådan en kamp den kommer lidt på afstand, fordi øh, jeg snakkede med dig for noget tid siden, hvor den faktisk blev genudsendt i, øh, i fjernsynet. For du egentlig sådan, altså det, det der med, når man står derinde, kontra hvordan du oplever den, når du egentlig ser den i tv, så, så jeg stod sgu i en fornuftig kamp i den uh, kamp. Det er jo egentlig ikke, fordi du havde voldsomt meget at lave heller alligevel, men du havde lige noget, der var afgørende ind imellem, ikke? Jo, altså helt klart. Altså, man tænker sådan bagefter der, Nå, men det var sgu sådan en kamp, hvor jamen, jeg har måske en redning, tænker jeg, og jeg er egentlig ikke ret meget med i kampen. Æh, og så ser man den nogen år efter. Jeg har faktisk ikke set den anden den en gang derefter. Æh, og var der sådan, Nå, okay, ja. Jeg havde da alligevel hænderne på noget og en del med, med fødderne, så så det var da lidt overraskende at se, faktisk. Ja, man kan godt være lidt stolt over, når man tænker tilbage. Ikke? Jo, helt sikkert. Altså, der er jo mega mange fodboldspillere, som har en længere og meget længere karriere og en helt større bankbog end jeg har, øh, men som aldrig har vundet en skid, for at sige det rent ud. Mm -hmm. og, så det kan jeg da prale lidt med, hvis det er det. Altså, Fynbo. Født op på Fyn. Æh, nu er du fast forankret i Randers. Og man har i hvert fald på fornemmelsen, at du bliver, bliver bogen i Randers. Hvad, hvad er Randers for en by for dig? Og hvorfor har du lige valgt at blive her? Jamen altså, jeg kan starte med det sidste. Altså, jeg har valgt at blive her, fordi at, det her, jeg føler, har mit netværk. Jeg har mine børn, de vil være oppe i årene nu, men, men altså, jeg kunne aldrig finde på at, at flytte fra dem altså, på den måde. Altså, mm. De må skulle smutte fra Randers, hvis ikke de vil være her meget i nærheden ja. af dem. så må man sige, at jeg synes, Randers er hyggelig. Altså, lille by i forhold til Odense, kan man sige. Men jeg synes, den er hyggelig, og jeg, jeg nyder at være en del af byen, og man kan sige, at den ligger godt i forhold til, hvis du skal arbejde andre steder. Hvad skal man sige, det kan være i Hobro, hvor jeg er, nogle der om ugen, af Aarhus og sådan ting. Ja, så synes jeg bare, at jeg har et rigtig fint netværk her, med nogle gode kammerater. Altså, du bliver jo ind en inden gang imellem, når der bliver snakket pokalfinale, fordi du er en del af historiebøgerne i Randers FC. Der var også en legende kamp. Jeg ved, at du har fået skiftet den ene hoft og jeg skulle, jeg skulle kampen, og du starter med at kaste dig til den ene side, tænkte, Nå, det, var ikke, det var ikke den hofte, der var blevet skiftet, tænkte jeg så. Og lidt efter, så hævder du den til, den til den anden side, ja. og i anden så går du så i stykker med en sprængt der ind. Ja, ja. jeg tænkte... Hvornår lærer man ja, det? Ja, jeg ved ikke, om man nogensinde lærer. Altså, man kan sige, at hoften, den fejler ingenting. Altså, det er fantastisk at have fået den skiftet der prøv at høre, Det, er, det, er, det har jeg aldrig nogensinde fortrugt. Det er jern. Ja. Det er jern, og det holder bare, det må man sige. Og jeg kan stort set alt med den i dag. Ja. Ja, så spiller vi den der øh, famøse legendekamp. Det var mega hyggeligt at se de gamle gutter, og der var lidt lige og noget. Øh, desværre så springer jeg så Venstre af kildescenen, og det må jeg sige, det var. Det var sgu. Øh, det var sgu øh, hvad hedder det? Øh, et slag på næsen, som jeg ikke havde forventet. Øh, og det var træls. Det tager et års tid at komme over, den. den døjer jeg faktisk stadigvæk med i dag. Men, øh, Jamen, jeg tror ikke, man lærer det. Altså, du kan printe den der dobsatest ud på mig, og så kan du plante den lige midt i, i hovedet på mig. Og så tror jeg faktisk stadigvæk den dag i dag, jeg tænker, at uh, hvis der er nogen, der ringer. Jamen, det kan da være, jeg lige kan hjælpe eller et eller andet. Uh, uh, den, den tanke tror jeg hele tiden sidder i en, fordi man, man har været i det game der. Uh, men, men altså, jeg tror sgu ikke, det, det stopper før, at man, man ligger sig ned og ikke kan gå selv. Nej der må jo være et eller andet med dig og Hobro. Altså, du har været deroppe af flere omgange. Hvad, både hvor det var Superliga, hvor du var målmandstræner, og nu hvor man er landet et helt andet sted. Hvad er det for en klub for dig? Jamen, altså, jeg synes, at Hobro er mega hjertevarm. Altså, helt oprindeligt. At, øh, de mennesker, der er der, betyder utrolig meget for mig. Øh, jeg har været der i ja, omkring 6 år nu sammenlagt. Måske plus endda. Og, og jeg vil sige, at, at jeg kan have nogle dage, hvor jeg sådan tænker, åh, jeg skal sådan lidt smadret i dag og puha, arbejder en del ved siden af og sådan ting. Men, men når man så træder ind for derop, altså der, der er bare en hjertevarme, som gør, at øh, det er fedt at være der, det er hyggeligt at være der. Folk er ydmyge. vi kender godt vores øh, situation. Øh, hvad hedder det? Øh, så, så det synes jeg er bare er fedt. Altså, vi vi fælles om, at øh, vi har en målsætning om, at vi rigtig gerne vil være en top 18 klub i, Danmark. Mm -hmm. Og det er rigtig svært, når man er en lille by med 12.000 indbyggere. Men øh, fantastisk hjerte var med mennesker, der er der. Og nogen har været der i vanvittigt mange år, og vi har frivillige folk, altså, som møder ind hver evig eneste dag og rydder op på stadion. Og, altså, det må man bare let på hatten over. Altså, der er heller ingen tvivl om, at man, der man er Superliga-klub, der er man jo godt klar over, at for det her, det lykkes. Så skal, så skal, alt bare gå den rigtige retning, forstået på den måde, at øh, man skal have value for money, altså alle trækker i den samme retning osv., fordi man møder sig i FCK, som man faktisk slår i ikke? Man møder Brøndby, man slår, man slår mange flere. Det er jo... Øh, det er, nærmest et eventyr, der egentlig er Superligaen, fordi det er lidt ligesom, er det ikke Brumbassen, der, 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 egentlig ikke burde flyve, men, men, men I klarede jo fantastisk. Hvad var det for ting dengang? Fordi man har snakket om det før. Fordi nu siger du selv, The Crazy Gang, dengang I var lidt skøre i skallen, og sådan tænker, måske ikke de bedste fodboldspillere, men I fik det til at fungere. Sådan er det vel også stadigvæk i dag. De der dyder. Du kan godt møde nogle hold, der spiller blændende fodbold, men det kan altså slås i stykker med den rigtige vilje. Det må vi sige. Altså, der er jo ingen tvivl om, Altså du kan være lige så dygtig en fodboldspiller, du du er, eller hvad skal man sige. Og så kan du, hvis ikke du gider, hvis ikke du har det der vindergen, Altså, så kan du ikke klar, klare, det alene. Og der siger jeg bare, at hvis du kommer ud for 11 spillere i Hobro på det tidspunkt, øh, også lidt i dag, med, med deres fighter jamen, så bliver det svært. Og det må vi jo sige, vi præsterede jo vanvittigt. Og vi slog jo Brøndby tre gange i, i, sæsonen, ikke? og jeg tror ikke engang, de scorede mod os. Altså, det, det, synes jeg bare siger rigtig meget. Det er fantastisk. Og når man så tænker på de penge, som man fik i Superligaen, dem har man jo virkelig formået at investere i faciliteter i Hobro, kan man sige. Ikke? Fordi hvad, I har, har, I to kunstbaner, eller hvordan er det, det, det ligger deroppe? Ja, altså to kunstgræsbaner og fantastisk træningsbane, øh, hvad hedder det, med vandingsanlæg og, og rigtig fint stadion til første division, en flot bane. Øh, og det ved jeg også, det var noget af det, man sagde, dengang vi rykkede op. Der sagde vi, jamen de penge, øh, vi får nu her, der er jo nogen, der skal bruges på etablering af, af, hvad hedder det, nyt stadion og træningsbaner og, og, og sådan ting, dem kan de jo ikke tage fra os. Det kan jo godt være, at vi rykker ud med et raballer, mm. hvilket vi så ikke gjorde. Men det var noget af det, hvor vi tænkte, jamen nu får vi nogle faciliteter, og så kan vi lige så stille bygge på i forhold til, at vi gerne vil noget mere med ungdommen og egne mm. talenter og sådan ting. Så det har, jo været, det har jo været fantastisk at kunne kigge tilbage på, at når man træder ind af porten deroppe, så kan man sige, jamen, Lige nu er vi ikke en Superliga-klub, og det er ikke sikkert, at vi bliver det igen, men det håber vi alle på et eller andet tidspunkt. Men man kan sige, at de her faciliteter, det er faktisk det, der er kommet ud af, at man rykkede op og var jo i Superligaen nogle år, ikke? og ned igen og op igen. Altså, det, det, synes jeg er jo en eller anden speciel følelse. Og det synes jeg, hvis man tager historien med ind i det, så skal man sådan, det kan man godt tænke på, når man går ind igennem den port, der siger, okay, der er altså nogle gutter, klub, stab, frivillige, der har været med til at, at, at lave det her, hvis, man, hvis du forstår, mm, hvad jeg mener. Ikke? Ja. Det synes jeg er inspirerende af helvede til. Og det er jo også et eller andet sted, at Randers FC tjente nogle millioner i Conference League, hvor de også er begyndt at investere i kunstbaner og loungen og blive frisket op osv. Fordi det det, er jo, det, det, kan de ikke tage fra en, kan man sige, et eller andet sted. Hvor er I så landet henne nu i første division, Martin, når du siger, at I stadigvæk være en top 18-klub? Altså, vi drømmer om to top 18, og det er rigtig svært. Altså, jeg tror i, i første division nu er der 10 fuldtidshold ud af at, at 12 spillere, eller undskyld, 12 hold. Og, øh, jeg synes, vi er landet et sted, hvor der har været en del oprydning, og der har været noget øh, økonomi, som skulle falde i hak, og, og, hvad hedder det, vi skulle få sammensat en spillertrup, som ikke kun bestod sig af unge spillere, men, men man må sige, at nu spiller vi i går, og jeg tror vores gennemsnitsalder er 22,3 på det tidspunkt, startopstillingen. Og det, det synes jeg taler meget om, hvor vi er henne. Altså vi er en ung trup med et par enkelte rutinerede herrer, så, så der vil være nogle udsving. Og det ser vi også øh, i, i kampene i, i tiden. Og øh, jeg synes, vi landede et fint sted, men det er klart, at, at vi er nødt til at, også at se realiteterne i øjnene og sige, jamen vi er et ungt hold og vi har ikke økonomien til at gå ud og slås med de store hold øh, i første division. Så, så hvad hedder det? Tæring efter næring, og det vil sige, der er udsving, og vi kommer til at slås vanvittigt hårdt for ikke at rykke ud. Ja. Altså sidste år, der redder man sig i, øh, i, første division på, på et vanvittigt forum i kan man sige. Ikke? Men, men jeg er stadigvæk i den her opbygningsfase med, med unge spillere osv., fordi I kunne godt tåle lige et par rutinerede mere, kan man sige. Omvendt igen, så er det jo også sjovt at arbejde med unge mennesker, fordi der har man ikke set overlæggerne endnu. Så det oplever du vel egentlig også, når du kommer til træningen, at, at I, I ved egentlig ikke, hvor de kan ende hen. De kan blive kæmpestore også. Det er jo egentlig også lidt fedt at arbejde med, er det ikke? Ja, men det, det, det er en vildt fed truppe at arbejde med, og de er meget agæreige, og de vil gerne, og man kan sige, at øh, du, du kan have et rigtig højt niveau den ene dag til træning, og at forklare nogen, men og så den anden dag, så tænker man sådan, hold da op, var det de spillere, vi så i går? Øh, mm -hmm. Fordi der er nogle udsving på de her unge. Så ja, vi ved ikke, hvor de lander hen. og jeg ved, der har været en del interesse for nogle spillere i hvert fald, både af de yngre, men også af de ældre. Så, så, det er vildt interessant at være i. Men hvordan med arbejdstider og så videre? Fordi først, da man var i Superligaen, der var man halvtidsprofessionel og så videre. Det, er lidt der, man er landet igen, hvor folk arbejder med noget ved siden af? Eller hvor meget træner I og så videre? Jamen, det er fuldt til set op. Altså, det, det, må man sige. Altså, der har, der har, I min optik, så er der super, super fint, hvad hedder det, setup de spillerne møder ind ved nitiden og får morgenmad og træner klokken 10, og efter træning er der frokost, og ja, hvis der så er to træninger, så er der noget styrke og noget om eftermiddagen. Men du lever som en fuldstændig fuldtids. Jeg tror bare, at i forhold til Randers og Hobro, så er det lønnsjækken og nogle af faciliteterne, der er forskel, og så selvfølgelig en række forskelle ja. også. Men ellers så er det et fuldtids op. Det, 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 er jo ikke langt fra Randers FC, øh, Hobro er. Ja. Har man noget samarbejde imellem? Fordi Hobro samler jo mange gange de her unge spillere op, øh, som er Randers FC, de har haft. Der, der er jo utallige eksempler. Og så også, hvor de går den anden vej med MP, som lige er kommet tilbage til Randers FC. Jamen altså samarbejde. Jeg tror ikke sådan, der ikke er skrevet noget nede på skrift, men, men jeg tror, der er sådan en gensidig respekt for hinanden om, at øh, hvis man er interesseret i nogle spillere, jamen, så henvender man sig på en god måde. Og, og man henvender sig også, hvis man har nogen i overskud, eksempelvis Randers. Øh, så har jeg i hvert fald det indtryk af, at der er en rigtig fin dialog omkring, øh, jamen, kan man lege noget, eller vil I udleje noget? Øh, har I nogen, I lige skal have på græs her? Øh, ham her kan vi ikke bruge? Kunne det være interessant for jer? Og alle sådan nogle ting. Det synes mm. jeg, det virker som om, at der er rigtig, rigtig fint, fint dialog omkring. Det virker også som om DNA'en i Randers FC passer meget med, med det, Hobro egentlig står for. Ja, sådan spiller kan være i Randers FC. Ja, helt sikkert. Jeg tænker ikke, der er meget fisk fornemhed i nogle af de to klubber. Nej. Så skulle du heller ikke være der, vel? Absolut ikke. <laughs> du er ikke til en Ah, det vil sige, at jeg er til genbrug. <laughs> Hvad er det for noget fodbold, der spilles i første division? Jeg ved, at jeg snakkede med Jens Hammer øh, for nogle år siden, ikke? Hvor, hvor han egentlig fortalte det første år, hvor man rykker ud af Superligaen og skal op igen. Der er det der med store folk, Barbadita og sådan der skal vindes nogle bolde og så videre, hvor første division er jo blevet et helt andet setup, øh, hvor du siger, I, I drømmer om at bare være være top, top, 18 i Danmark, ikke? Men, men det er altså god fodbold, der spilles i Nordic Big League. Ja, ja det, er, det, det, er rigtig fin fodbold. Altså, der løber mange gode spillere rundt øh, i, i Nordic Big League, ikke? Det gør der. Og jeg vil sige, at øh, hvor man førhen var, var, det var rigtig fysisk, og det var, som du siger, nogle store drenge, der skulle klire lortet, og så skulle man op og score og sådan ting. Så synes jeg, der bliver spillet rigtig flot fodbold. Øh, rundt omkring på, på de stadioner. Det, det, er der ingen tvivl om. man øh, kan også se med de spillerbudgetter, at nogle af klubberne har. Altså det, det er højt niveau. Du har også nødt til at fortælle, fordi man har også fået nogle redskaber her i den moderne verden inden for fodbold, øh, med sådan noget som video og så videre, der gør, <coughs> at du måske ikke på den samme måde behøver at se så meget video, som du går i gamle dage. Det er noget med, at man kan klippe nogle situationer ud og sådan noget, ikke? Jamen, situationerne er nærmest klippet ud. Altså, ja. jeg, jeg, vil sige, det er, piece of cake og sidder og evaluere, hvad hedder det, eksempelvis mit, mit job i dag, hvor jeg evaluerer, hvad hedder det, min målmænd. Altså det er, det er meget nemmere, end det var for nogle år siden, hvor man sad nærmest med, ja, i starten med VHS, altså det har jeg ikke så prøvet på trænerdelen, men trods alt som spiller, skulle sende et, et udkast til en agent eller noget, så var det jo sådan en kæmpe VHS-video, der kom frem, ikke? Og der skulle du også spole, så ting jeg, så, så kom DVD'en, hvor man også kunne, kunne spole frem og tilbage nu der, men der går du ind på, på de her systemer, som, som klubberne nu har investeret i, og jamen, så ligger der jo de her klip med hver enkelt spiller. Altså, jeg kan jo bare trykke redninger på min målmand, så ser jeg alle redningerne, og så kan jeg forlænge klippene. Øh, alt fra, altså, hvad hedder det, de starter på 20 sekunder, mener jeg det er, og så mm -hmm. kan man putte yderligere 10 sekunder, og 10 sekunder, og 10 sekunder på, ja. så man kan se situationen færdig. Og så trykker jeg bare redninger, og så kommer de bare, men de klip der, så jeg skal egentlig bare trykke stop, og så skal jeg sige, okay, hvor er vi henne? Udgangsstilling, positionering og alle sådan nogle ting i forhold til redninger ja. og ikke-redninger. Ja. Og sådan er det med udspark, indlæg, clearinger, altså det er mål imod. Altså, det, det er vanvittigt. Er der forskel på, hvad en målmand skal kunne i Randers FC kontra homo, eller hvad? Eller er man ikke nødt til at have en del af hele pakken? Jamen, så nu om dagen, der er, du, der er du nødt til at have en del af hele pakken, det er du. Men der er jo ingen tvivl om, at, at i Randers at spiller de måske lidt mere poleret fodbold, end vi gør i Hobro mm -hmm. uh, uden at forklare os selv i Hobro, Men, men det er klart, at, at det er vigtigt at have en, der også kan lidt med fødderne. Og det er det selvfølgelig også i Hobro, fordi vi spiller også rigtig mange bolde tilbage, når vi fører et, 0 så er vi måske lidt kompakte, og så skal mm. man også kunne, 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 kunne bruge fødderne. Så jeg vil sige, altså, jeg synes jo, at så og uden at kan sammenligne dem, men så er der noget i det, det DNA eller ja, man kan parre. Ja. Hvad forlanger du af en målmand? Hvad jeg en målmand? Jamen altså, jeg synes jeg jo, jeg har ikke sådan, hvor jeg siger, at de skal være 91, eller de skal være 92 eller noget. Jeg har det sådan, at øh, du kan sagtens som 1,88, 88 hvad hedder det, være lige så dygtig som en på 1,96. Det handler om, der skal være noget springkraft, og der skal være noget agility. Du skal kunne flytte fødderne i min optik, og så skal du virkelig kunne, kunne redde nogle bolde. I Hobro er vi nødt til at have en, der kan redde nogle bolde. Mm. Men der er noget, der er træningsbart, og så er der noget, der ikke er træningsbart. Det er klart, hvis, hvis du har en målmand på, på 1,80, han, kan ikke blive, han kan ikke træne sig op til at blive 1,90. Hvad er, det? hvad, er, hvad er træningsbart i alle de her ting? Jamen, så er der det her med, at så må vi jo kigge på placeringen. Og vi må jo kigge på, jamen, hvor tæt skal du på angriber, når der bliver afsluttet, i forhold til at fylde lige så meget mm. som en på 1,96. Hvad hedder det? Og der er der jo nogle ting, man kan vinde øh, ved at evaluere og sidde og kigge og nørde video. Og det synes jeg er rigtig interessant. Øh, så kan man sige, springkraft og sådan nogle ting, det kan man jo godt træne. Men det er klart, at hvis du får en målmand på 6,28, så er det jo begrænset, hvor meget du kan lægge på i hans springkraft. Mm. Øh, så er det lidt mere timing i springet. Jamen, hvornår sætter jeg af? hvornår laver jeg mit sæt lige i forhold til, at der bliver sparket. Har jeg brug for, at det sæt det sidder et halvt sekund tidligere end ham på 1,96? Ja. der er vi pille virkelig, og, og og virkelig nørde igennem. Og nogle gange, så kan man føle, at man flueknipper sådan et videoprogram. Med. Mm -hmm. men jeg tror på, at hvis man virkelig sidder og nørder med det, så kan man flytte nogle ting. Og så handler det også om sund fornuft, ikke? Jo, det gør det jo. Og ja. handler jo rigtig meget om rutine. Mm. og sådan fornuft, altså fordi det sker sådan her, og så skal de tage en beslutning derinde, og jeg siger til min målmænd prøv her her, vi træner sådan og sådan og vi gør sådan og sådan, og vi har en dialog omkring tingene når vi så spiller søndag, eller når vi spiller, jamen så har jeg ikke et joystick, jeg kan ikke stå og fjernstyre derude, mm. så er det er altså ja. og så sidder det her, og det er instinkt og på ja. ryggraden. og så må man sige, jamen så reparerer vi på tingene efterfølgende, mm. og nogle gange så er det som du siger når det er per instinkt, så uha ja, ja. Det, det, kan man aldrig vide, hvordan det vil. Men hvis de har en, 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 en eller anden øh, snak omkring, jamen grund til, at jeg gjorde det, var sådan og sådan og sådan, så ved man, at der ligger trods alt et eller andet øh, tanke bag. Ikke? Ja, det synes jeg i hvert fald, vi, vi går meget ud af at have en dialog omkring det her med. Og tit så kan målmanden jo nogle gange se noget fra hans vinkel, som han siger, jamen det er derfor, jeg gør det. Og mm. så kan jeg jo se det efterfølgende og sige, men det giver god mening. Men kunne vi have gjort sådan her? Hvad position har du så stillet dig i? Hvad er den større chance for at redde den bold der? eller holde den, ikke at give hjørne, eller sådan noget. Altså man ser mange gange, at folk de er anden i rigtig mange år. For det første, så må du have topper en, en målmand. Og hvad er det rigtigt? Er det at søge spilletid bare på lavere niveau og flytte sig op, eller er det bare at være i et godt træningsmiljø, til man får chancen? Eller, fordi det er jo egentlig også kampe, der giver rutinen. Vi har set det fra Kasper Smikkel helt nede i Nuts County, bare for at få spilletid og så se, hvor han står i dag. Ikke? Ja. Ja, altså jeg, jeg tror jeg har fastet listen på det. Altså jeg, jeg synes, man, man nu til dags kan sige, at, at, at man er ikke så, man er ikke så bleg nu til dags om at, at give anden målmanden nogle minutter. Altså det kan være, når sæsonen er reddet, hvis man er et hold, der kæmper om om at klare frisag. Det kan være i pokalturneringen. Altså i gamle dage, jamen, der spillede anden målmand ikke engang pokalkampene. Det er meget moderne at gøre nu, og det er også det helt eneste rigtige, hvis du spørger mig. Så kan man sige, at hvis man er lidt yngre og er i et godt setup, jamen så skal man jo have en rigtig god dialog med klubben, og man skal også selv kunne mærke efter og se, jamen, hvor langt er jeg fra måske at have en mulighed og en chance her. Fordi er man en klub, som bare hvert, hver gang, at, at der hvad hedder det, skal skiftes ud på første målmandspladsen, så henter man en eller anden. Mm. Og det er der nogle klubber, der gør, fordi de har penge til det, men også fordi de vurderer, jamen det betyder noget udadtil for os. Det betyder selvfølgelig også noget på målmandsspillet og på holdet. Øhm, og så kan man sige, at er man så forholdsvis ung, så vil det være en god idé at komme ud øh, og måske tage et trin eller to ned og sige, at jeg starter i en anden divisionsklub, får nogle spilletid der, og så kan jeg måske stige graderne der. Men det er jo igen et sats, mm -hmm. og det handler mm -hmm. rigtig meget om nogle gange også at være på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Ja, fordi at hoppe ned i en anden divisionsklub, der ikke har det samme træningsmiljø ja. osv., det, det, så det er meget... Både og, som du siger. Ja. Der er mange ting i spil med ja. det, ikke? Ja, det er klart, fordi hvis du går ned fra at træne 6-7 gange om ugen, øh, og, og, og ikke skal koncentrere dig om andet, og så lige pludselig skal arbejde 15 mm. timer om ugen på et civilt arbejde, kun træne 4-5 gange om ugen, jamen så er der også noget selvtræning, og der er også noget, noget restitution, der skal gøres lidt mere ud af måske, fordi mm. du har ikke den samme tid til det og sådan ting. Så ja, yeah. facilisten den må ligge et eller andet sted derude, men, øh, og øh, hvor lang tid bliver du ved med at være målmandstræner? Altså du befinder dig rigtig godt i det her miljø, kan man sige. Men ja. det er jo fysisk for dig at være Ja, <tøk> Jamen helt klart, altså det er det. Øh... Altså helt klart er det fysisk øh, hårdt, øh, og nogle uger har jeg... hvad hedder hvad? det? Nogle træninger, men, men jeg må så også sige, at jeg har også lagt min træning lidt om, fordi nu sprang jeg og og det betyder, at jeg er, i en lang periode i hvert fald ikke... Øh har kunne sparke, stort set faktisk ikke kunne sparke til bolden, så har jeg involveret min målmand rigtig meget øh, i det. Og det er jo også vigtigt den dag i dag for, for målmandsspillet mm. øh, men, men altså jeg har da selv en drøm om, at jeg kan, jeg kan gå rigtig længe øh, som målmandstræner og øh, målmandscoach, fordi der, der er også rigtig meget af det psykiske involveret i det her. Og der, måske er øh, min blanding af... Jeg har prøvet noget selv, men også mine menneskelige kvaliteter i forhold til at være forholdsvis positiv og få nogle folk til at blomstre. Mm. Så tror jeg på, at jeg kan være i det miljø i, i mange år endnu. Jeg bliver 50 til sommer, og jeg, jeg drømmer der om, at jeg har 10 år endnu. Men ja. jeg ved også godt, at på et tidspunkt, så kan kroppen også sige, glem det der. Nu kan du slet ikke sparke. Og er du så i en lille klub, der kun har to målmænd i truppen, så, så bliver det svært, ja. hvis ikke du kan sparke noget som helst til. Men det er klart, at du er du i et stort setup, der har tre keeper, fire keeper, så er det lidt lettere. Mm -hmm. Vi håber i hvert fald, at du bliver i branchen i mange år endnu. Martin, jeg vil sige tak, fordi du kom forbi. Selv tak.